Hos Rosendal spiller vi jo på mange strenge i vores sortiment, og festen vi inviterer til her, har vi lavet for at vise samspillet mellem vores porcelænsserie og vores plastserie. Vi lancerede sidste år en plastserie, som vi kalder Outdoor, som består af glas og kander. Og i år har vi lavet en tallerken, der passer til 20 cm i diameter, så der er plads til alt fra en kage til en ostemad. Og en stor salatskål, som I kan se her, også kan bruges til alt muligt andet end salat, men en plastskål, som er utrolig praktisk. Vi lancerede sidste år også en ny porcelænsserie Grand Cru Soft, og formsproget på Grand Cru Soft og Outdoor-serien, som også er Grand Cru, passer rigtig godt sammen. Og de sidste to nyheder, der er på bordet her, det er to termokander. Klassiske termokander i nye farver. Det her er en kendt og elsket Rosendal termokande med den gode trykknapfunktion og i en super skøn feminin og både forårs- og sommeragtig farve. Og den anden termokande vi har er i samme farver som Outdoor-serien, så den passer til de små og de store glas vi har i samme farve. Og rent faktisk er de her glas også holdbare til, at man kan drikke kaffe af dem. Nu har vi jo dækket op til fødselsdag her, men sådan et festligt og farvestrålende bord kan man jo dække til alle forårets fester, familiefester, konfirmationer for eksempel. Det vi gerne vil sige, det er, blandt det du har, plast og porcelæn, det går fint sammen. Og du kan gøre det i dagligstuen, hvor du rydder alle møblerne, eller du kan gøre det i telt i haven. Den stil, den afslappede stil, den går over det hele. Og der er tre produkter her, som er vigtige til en fest. Det store er et serveringsfad. I kan se det her med kager af forskellige slags. Det kan bruges til hvad som helst. Det gode ved det her fad, det er, at det har en stor flade, så der er plads til en ordentlig lagkagebund. Og samtidig også plads til, at kagespaden kan komme ned under. Og i familie med serveringsfadet er der en isasjet, eller bare en asjet. Man behøver ikke kun bruge den til is. Og den har den samme fordel, at den er rund i kanten. Meget nemt at få det sidste af alt det gode med op. Og stadig er der plads både til en forret eller en dessert. Og det sidste nye medlem af den familie, det er Grand Cru-seriens populære hotdrinkglas, som har fået en søster i Grand Cru Soft med de klassiske runde linjer fra den familie og med det smalle stålbånd, som jo er Grand Cru-seriens kendetegn. Når man nu inviterer til fest derhjemme, skal man selvfølgelig også lave noget mad. Derfor er vi gået over i køkkenet, hvor jeg vil vise en rigtig dejlig nyhed, som er et ovnfast fad med en slip-let overflade, som gør, at man rent faktisk ikke behøver at putte bagepapir ned i eller smøre med olie eller smør. Det går nemt af bagefter, når man skal vaske den op. Det er et produkt i den klassiske Grand Cru-familie med de fire riller og i den smukke flødefarvede kulør, som vi kender fra det stel, som vi har i Grand Cru. Der er tre størrelser i den her serie af fade. Det største fad har en holder, som gør det nemt at bære. Og det gode er også, at det er så smukt et produkt, at det går direkte fra ovnen ind på bordet. Som sagt, hos Rosendal spiller vi på mange strenge. Og i en årrække har vi haft ure som en del af vores sortiment. Vi er nok mest kendt for vores Arne Jacobsen-ure, som vi har både til væg og bord og arm. Denne her gang har vi faktisk entreret med et nulevende designerægtepar, Rikke og Kasper Salto. Kasper er ud af en kunstnerisk familie. Hans mor var tekstildesigner, hans morfar var keramiker. Rikke, hans hustru, er tekstildesigner, og det har betydet rigtig meget for det design, vi har lavet sammen med dem.
Uret kalder vi MOVE. Det står for Man Unisize Woman. Og når vi tillader os at sige, at det er unisize, så er det fordi, der er en størrelse ur, der er en bredde rem, men de to bøjler, der sidder på uret, gør, at hvis man er en lille pige med en tynd arm, så går bøjlerne nedad. Hvis man er en stor mand med en bred arm, så går bøjlerne udad. Derfor tillader vi os at kalde det unisize. Man og woman synes vi også var interessant, fordi det er designet af en mand og en kvinde for mænd og kvinder. Der er mange designmæssige finesser ved det her ur, men der er to af dem, som er særlig vigtige for komforten. Den første er, at bunden, bagsiden af uret, er rundet, så det er en organisk form, man har ned imod kroppen. Og den anden del, det er, at kronen, som ofte kan lige gå ind og sætte et mærke og gøre lidt ondt i hånden, den har man rykket op, så den sidder lidt mere i siden. Det vil sige, at når du laver det her buk i hånden, så rammer kronen ikke. Så derfor er det faktisk et utroligt komfortabelt ur at have på. Det, at det er en tekstil rem, betyder også, at det er et meget let ur, så man mærker slet ikke, man har det på. De tre til armen kan man meget nemt selv skifte remmen på. Man tager remmen af, det er meget nemt med velcro, og så vælger man derfra en rem i den farve, man nu synes, der passer. Uret kommer i fem forskellige varianter fra starten. Der er en sort skive med en orange sekundviser, en hvid skive med en pink, en grå med en blå, og så er der to ure, som er lidt anderledes, fordi de ikke er til armen, men for eksempel til halsen eller til lommen.